to the show. To the show. Oh, yeah. Ah, don't bite that. Let's go, Budi. Let's go. So yeah. Oops. Budi. Eat Budi. Oi, du god. Skal jeg sparke dig igen? Skal jeg sparke? Oh. Wow. Ej. Ej, så. Ej. Ej, ikke bide det. Budi, stop. Ikke bide det. Ja. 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 Hva? Hva? Ui, ej, hvor du god. Yeah. Du så god til at spille fodbold. Det var ikke